Velkommen til Næste Skridt. En vandrende podcast om ledelse. Jeg er din podcast værtinde. Mit navn er Christine Karlshøj. Jeg driver konsulentbyrået Karlshøj & Co. I podcasten Næste Skridt inviterer jeg kloge, spændende og indsigtsfulde mennesker med på vandretur i naturen. Og sammen går vi på udforskning og opdagelse i fremtidens ledelse med særlig fokus på det regenerative paradigme. Jeg glæder mig til at invitere dig med på vandreturen. Velkommen til denne episode af Næste Skridt. Du får nogle enkle fortælleøvelser, som du kan bruge direkte i dit lederskab, og som inspiration til at arbejde med organisationsfortællinger som et levende, bevægeligt sprog, og ikke som en kampagne. Så først laver vi sådan en teoretisk kobling til dit univers. Og til det, der er sociologen Hartmut Rosa rigtig god til at kunne hjælpe os. Fordi noget af det, han arbejder med, det er resonans som meningsskabelse. Og Rosa beskriver blandt andet resonans som den her oplevelse, der opstår, når verden svarer os. Når det, vi gør, giver genklang. Og det er blandt andet det, fortællingen gør. Den giver genklang. Og verden svarer os med en fortælling. Så tit der kan vi kaste et spørgsmål eller et oplæg ud, og verden svarer os i den resonans, altså den følelse, der kommer tilbage i os, når vi hører historien. Og fortællingen her er sådan en af de stærkeste redskaber til at skabe den her oplevelse af resonans. Så når mennesker hører historier, der afspejler vores egen erfaring, så mærker man den her form for mening. Jeg bruger metoden i mit egen facilitering, og jeg vil give et par eksempler for, at du sådan kan få oplevelsen af den her sanselige og sådan menneskenære fortælling i både facilitering, men også når jeg laver vandrecoaching. Fordi noget af det, jeg bruger, det mine processer bygger på, det er både dialog og lytning, men det er også symboler og naturens sprog. Og det er alt sammen nogle sådan fortælleformer, som vækker resonans. Og et par af de eksempler er, for eksempel, jeg har faciliteret modereret var det faktisk en politisk debat for nylig. En række politikere skulle fortælle om, hvad det var, de stod for inden for frivillig område. Til den her politiske debat, så havde jeg sådan en idé om, at det hurtigt kunne blive til sådan en valgkamp. Og det der kampen om ordet og kampen mellem kandidaterne. Så for at tage det her kamp væk, så havde jeg lavet nogle små øvelser, som gjorde, at de skabte mening sammen, i stedet for at kæmpe mod hinanden. Og det havde jeg blandt andet gjort ved, at hver politiker fik lov til at medbringe en lille genstand. Noget, som betød noget for dem, eller noget, som de på en eller anden måde fortalte en historie om, hvem de var som menneske i forhold til det frivillige. Og det gjorde, at selv de 2 minutter, de havde til ligesom at fortælle om deres genstand, gjorde, at de fik fortalt en historie om dem selv som menneske. Og det gjorde, at hele valgdebatten, at hele valgkampen den aften ikke blev en kamp, men blev en dialog. Og der skete samskabende processer, hvor politikerne imellem faktisk blev enige om flere ting. Så bare en lille bitte genstand, som fortæller historien. Et andet greb, jeg bruger i facilitering, det er, at jeg laver check-in. Så når vi mødes til en proces eller et møde, så kunne man starte med at sige, hvem er du, eller hvor er du, eller fortællingen om din morgen. Så det er at lave en lille bitte greb med et check-in i forhold til fortællingen med, hvem man er, hvor man er. Og så bruger jeg tit fortællingen som det at sætte mig selv i spil. Og som ledelsesgreb er det en rigtig interessant metode at bruge. Du skal overveje, hvilke fortællinger du sætter i spil, og hvor meget af dig selv du vil bringe ind i din ledelse. Altså hvor tæt kommer du på, og hvor meget har du lyst til at dele. Når jeg starter med at dele fortællingen om min barndom og
køkkenhave og 1. maj demonstrationer, så er det en erkendelse af, at det er nogle ting, som har rundet mig, og som er en del af min voksenfortælling, en del af min lederfortælling, en del af den fortælling med, hvordan jeg står i rummet som facilitator. Derfor er det blevet til en del af min fortælling, som jeg gerne vil dele, og som jeg synes, der er vigtigt i forhold til at sætte mig selv i spil som leder og som facilitator. Du kan overveje, hvilke historier og fortællinger, som giver mening, at du sætter i spil, som kan gøre dig til det menneske, du er, og ikke som en ledermaskine. Så man kan sige, hvorfor er det egentlig, de her fortællinger, de virker? Man kan sige, at forskning viser, at hjernen husker historier bedre end fakta. Så vi husker altså de her historier. Men vigtigt er jo også, at de her fortællinger, de på en eller anden måde giver mening. Altså de forbinder følelser og erfaring, så vi får den der sådan sammenkobling, så min historie gav dig en eller anden følelse, og resonerer i dig i forhold til en eller anden erfaring, du har eller kan give dig. Og når vi kigger sådan med organisationsøjne, så er det jo fortællingerne, der bærer kulturen. Og meget af den kultur, vi taler om, at vi har i virksomheder og organisationer, er noget af det, der mange steder kan være svært at rokke på. Men fortællingerne er jo med til at fortælle, hvad det er, der betyder noget. Og de er jo også med til at give vores ønsker om at gøre noget sammen. Så at miste fortællinger kan også gøre det her, vi mister forbindelsen til det, vi arbejder for. Det ser vi nogle gange, hvis der er generationsskifte, eller lederskifte, eller en stor del af medarbejderne bliver sagt op, eller så mister vi fortællingerne. Vi mister de gamle fortællinger, vi mister dem, som ligesom kunne fortælle om gamle dage, eller hvordan vi gjorde. Og det er ikke altid dårligt at tale om gamle dage, men det at miste fortællingen gør også, at vi mister forbindelsen til det, vi arbejder for. Så i stedet skal der jo skabes nogle andre fortællinger. Og som leder, kan man sige, så handler det jo ikke om at styre fortællingen. Det får vi ikke noget godt ud af, men det handler om at skabe rum for, at fortællinger kan blive delt og fortalt og hørt og fornyet og fylde, fordi at fortællingerne er med til at skabe vores kultur. Og da vi jo ikke kan styre fortællingen, så kan vi jo i hvert fald være med til at skabe det rum, hvor fortællinger, som er livgivende, kan få lov til at blive delt, hørt og fornyet. Og nogle af de greb, du kan bruge, det er at for eksempel at træde op som den fortællende leder. Og en fortællende leder er jo en, som arbejder med ord som et levende materiale. Du kan for eksempel bruge fortællingen til at skabe mening, og det kan du gøre på nogle forskellige niveauer. Du kan for eksempel kigge på fortællingen om hvorfor. Fortællingen altså om organisationens store why. Hvad er det, vi er sat i verden for? Og spørgsmålet kan være her, hvad er det, der virkelig driver os? Det er meningen bag. En anden måde at bruge fortællingen på, det er fortællingen om nuet. Om det, vi står i lige nu. Så hvordan ser vores virkelighed ud lige nu? Og hvad kalder den på af opmærksomhed? Så kan du se på fortællingen som det, der spirer. Og når vi taler om noget, der spirer, så er det noget, der er på vej frem. Det er det nye. Så spørgsmålet kunne være, hvad længes vi efter? Hvad længes vi efter at skabe sammen i fremtiden? Så hvis du går ind i rollen som den fortællende leder, så bruger du altså fortællingen på forskellige niveauer. For eksempel om hvorfor, det store why, fortællingen om nuet, eller fortællingen om det, der spirer, altså det, der kommer i fremtiden. Og du kan bruge fortællingerne selv, så når du skal tappe ind i et område, jamen så kan du starte med fortællingen, som går fremad for eksempel. Så i stedet for at fortælle om mål og KPI'er, så brug fortællingen til at skabe den her resonans. Med fortællingen skaber du billeder, og du skaber billeder, som andre mennesker kan mærke sig selv i. Og det her resonansen opstår. Så fortællingen bliver sådan et spejl for det, vi selv oplever. Så hvis du har lyst til at praktisere, så kan du bruge nogle forskellige øvelser.
sammen med dine medarbejdere også. Så når du selv har øvet dig som leder i forhold til det med at bruge fortællingen, så brug fortællingen som nogle forskellige fortælleøvelser. En øvelse kunne for eksempel være, du kan kalde den meningens øjeblikke. Du kan bede dine medarbejdere, dine kollegaer dele små historier om øjeblikke, hvor de mærkede, at arbejdet gav mening. Og bagefter så kan I lytte til hinandens historier og fortællinger, og så kan I spørge, hvad fortæller disse øjeblikke om os, hvem vi ønsker at være som organisation. I kan også lave en øvelse om den fælles fortælling. Det kan for eksempel være et møde, hvor I sammen skriver jeres organisationshistorie. Ikke som en tidslinje, men som en oplevelse. Hvornår havde vi mod? Hvornår glemte vi, hvad der var vigtigt? Hvornår fandt vi det igen? Og lave det som sådan en fælles fortælling. Det er en anden måde at skrive på. I kan også lave en øvelse, som I for eksempel kan kalde fremtidsfortællingen. Og det er, når I skal træffe beslutninger ude i fremtiden. Så prøv i stedet for at skrive fremtiden som en fortælling. Forestil jer, at vi mødes om 2 år. Hvad fortæller vi så om det, vi skabte? Ved at kigge ud og fortælle ind i fremtiden om, og skrive om, hvad der sker, og hvad I fortæller om 2 år for eksempel, så åbner det døren til visioner, som kan føles lidt mere levende, og som ikke sådan afspejler i dag, eller den fastlåshed, der er i dag, men mere fortæller om fremtiden. Men allervigtigst så er det jo at kigge på fortællingerne, som bliver til kultur. I det øjeblik, du begynder sådan ligesom at arbejde med fortællingen i din ledelse, så forandrer tonen sig også. I det øjeblik, der er du i gang med at skabe en ny kultur. Og det kan være, at du opdager det ved, at de mennesker, du er sammen med, begynder at lytte anderledes. Måske tale mere ærligt og åbne sig. Og måske ser sig selv som en del af en helhed, fordi man kender hinandens historie. Og man kan sige, at det er jo her, hvor resonansen opstår i praksis. At der er sådan en bevægelse mellem stemmer, og hvor organisationen finder sin klang sammen. Så formålet med historie og fortælling er jo, at det hele bliver lidt mere levende, når det bliver fortalt. Det er ikke bare formuleret, men det er fortalt. Så det du måske kan bruge dagens episode til, i forhold til fortællinger, der skaber mening og bevægelse i din organisation, det er, at du kan bruge fortællingen mere som sådan et praktisk og menneskeligt ledelsesredskab, og sætte dig selv i spil, og sætte organisationen i spil. Men at du også har fået redskaber til netop at skabe mening og retning, og måske noget mere fællesskab omkring forandring, eller forankringer i forandring, uden sådan ligesom at miste den her menneskelige tone. Og så håber jeg også, at et output af episoden er, at du opdager, hvordan fortællinger faktisk kan være med til at skabe tillid, og det kan give jer en stærkere, kan man sige, fælles historie, måske en mere sådan fælles retningsstrategi i organisationen. Hvis du gerne vil arbejde mere med fortælling som metode, både i jeres lederkreds eller blandt medarbejdere eller i hele organisationen, så kan jeg være med til at hjælpe jer med at facilitere forandringsprocesser, være med til at hjælpe med at sætte fortællingerne i spil. Og det er jo det øjeblik, hvor fortællingen, resonans og mening bliver drivkraften. Det kan også være, at du har lyst til at udforske din egen fortælling. Og det kan du gøre for eksempel gennem en vandrecoaching, hvor vi går ved siden af hinanden igennem et par timer i naturen, og hvor naturen hjælper med at lytte, og at du kan lytte efter til, hvad der virkelig kalder. Tak fordi du lyttede med. Du har lyttet til endnu en episode af podcasten Næste Skridt, en vandrende podcast om ledelse med Christine Karlshøj. Du kan lytte til alle episoder af podcasten på min hjemmeside www.karlshøj.co. Vi lyttes ved.